Halløj, YouTube-seere. Nu vil jeg vise jer, hvordan man klarer en mission i Infamous 2. Vi starter allerførst med at gå ud. Missionen hedder Powering Up Ascension Paris. Det burde være en anden by, men jeg viser jer, hvordan man har den op. Så vi vil starte med det første. Vi klarer missionen. Eller, det var det første af den. Okay. Hey, Zeke. I think I found it. Alright. Well, somehow Militia managed to isolate that transformer from the rest of over in Ascension Parish. Maybe I can bridge this one to the next one. Okay. Nu skal jeg så herover bruge det der Fire Tesla Missile. Og jeg trykker R1. Så kommer det sådan der. Så kører vi derovre af. Så det er let. Så. Der fik vi færdig. Sådan. Alright, Zeke. I got the next transformer going. Og så skal vi så over og få fat i den, fordi missionen må gå ud på, at vi skal få gang i dem med noget strøm. Så. Så det burde være meget nemt at få strøm i dem. Så vi går over vandet. Og Cole, han er sådan en mand, styrer. Ja, og jeg vil lave forskellige episoder af videoer af dem. Sådan hver aften kommer de. Sådan til at gøre masser af ting. De kommer på YouTube under min kanal DSK752. Hvis du skulle finde en af mine videoer, kan du bare søge på det, så kan du se alle mine videoer, også selv, også de videoer jeg også har, der ikke har noget med Infamous at gøre. For eksempel har jeg Minecraft videoer og sådan noget. Så videre med det. Okay. Hvis I ikke har spillet, kan I købe det hos forskellige butikker. Eksempel med Ballopcenteret eller i andre butikker. Studio Blockbuster og sådan lidt, det hedder Famous 2. Du kan også godt købe etteren, men den kan du kun købe i Fona. Og det sted jeg køber, eller det sted jeg har købt etteren, det er i Fona i Ballopcenteret. Så, eller, ja. Købte meget mere sagt. Okay, nu vil jeg aktivere den her transformer her, eller kasse, eller hvad nu er. Og så får der han energi, og han vil blive ved med at have energi, når du skyder, og så skal vi skyde de her. Så sådan set rimelig nemt. I skal bare være rigtig gode til det. Au, for helvede. Jeg blev skudt med missil. Jeg er tæt på dø. Fordi noget strøm i. Så meget enkelt, og nu vil det sige kæmpe boom. Okay. Som I kan se, døde alle de der. Det var ret fantastisk, fordi det var også sådan set meningen, at de skulle dø. Så men det var ikke det hele. Det vil vise jer stadig mere. Der skal mere til. Så kan I se, så nu kan vi se, er der sådan noget. Nu er jeg ond, så. Fandt jeg. Hold. Okay, det var glitch, tror jeg. Vi går videre til næste. Eller, vi skal herover. Hvor det der Fire Tesla Missile. Igen. Så bruger vi det der. Puh, nu kan vi se. Når man stiller sig på den ene side, kommer han altid over på den samme side. Prøver vi det her, der. Okay, vi skal den der vej, pow, sådan. Det var meget nemt. Hey. How's Cole doing? It's weird, man. Her skin's as cold as a dead man's balloon knot. If I wasn't watching her breathe, I'd swear she was dead. You don't sound too worried. Actually, man, reminds me of taking care of you after the blasting empire.
Trish worried sick for nothing. Trish should have been worried. He got her killed. Så som I kan se, dræbte jeg ikke lige diamant, fordi det gider jeg ikke. Oh my god. Au, som I kan se, jeg er inde på et område, som jeg ikke må være. Det er meningen. Som I kan se, går det rimelig hurtigt, fordi han er sådan en strømmand. Så I kan skyde rimelig kraftigt, fordi jeg har noget, der hedder... det her angreb, jeg har lige nu, det er punchball. Det får andre til at føle elektricitet, når jeg skyder på en anden mand, der er meget tæt på, eller nogle andre ting, der er tæt på. Så rammer det dem. Eller angreb på den bold, jeg skyder med lige nu, eller angreb, jeg skyder med, hedder... Nu er det jo alle lige udslettet der. Jeg tror, det er de sidste ting på tingen. Eller det vil skade den. Eller hvad nu end der. Men det finder vi ud af. Så tager vi den her. Ja, det er der burde være den sidste. Så sig. You really think Quill might have powers? I think she might be like I was after the blast? I don't know, man. Maybe. Hey, I'm sorry to have brought up Trish like that out of nowhere. I know it's a sore subject. It's hard. It's one of my mistakes. Okay, kan vi altså have sagt det? Okay. Og for helvede. Se, at de har fyret efter mig. Nå, de prøver at være efter mig. De prøver at slukke min. Okay, det gik rimelig stærkt. Fordi man er meget stærkere, når man har det her strøm til sig. Det var bare lige en mission, jeg ville vise jer, hvordan man klarede, hvis det var, I var i tvivl om, hvad man skulle gøre. Men I kan altid kigge på kortet, der er altid sådan nogle hvide prikker eller et eller andet. Der er altid sådan nogle hvide prikker, der viser, hvor I skal gå hen, så af for helvede. Går vi ikke. Ja. Sådan. Om du ser der, så fik jeg lige den, og så gjorde jeg den her. Som I kan se, fik jeg lige gjort det. Sådan. Og det var alt, hvad jeg ville vise jer for i dag. Og så, af, vent lidt. Okay, og det var alt, hvad jeg ville vise jer i dag. Hej hej. Hvis I vil se flere af mine videoer, så bare gå ind på min kanal, eller noget andet. I altid se mine videoer, hvis I vil. Ses. Husk, skriv DSK 2750 på YouTube. Husk det.